er min Volvo V18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo V18, jeg elsker dig. Hun er min Volvo V18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo V18, jeg elsker dig. Hun er min Volvo V18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo V18, jeg elsker dig.